Nå. Så går vi i gang igen. Er nogen, der gerne vil sige? Jeg vil bare lige sige til Lasse. Har det her Lasse, kan du sige? Ja. Jeg kan godt se, når den er trykket lidt ned. Bumpedum. Jeg går lige ud og finder vores teknikere, så. Kan I så ikke kigge på vælgingsfuldt på mig imens? Vi må gerne snakke lidt igen. Den næste finansiering her på Aarhus Kunstbygning er den 22. juni, og der er gratis adgang og gratis mad. Og sådan er det. Så mange ting, der er her, så dejligt sted faktisk. Måske Astrid godt tør at gå i gang. Ja, vi skal, den her lige, måde. Vi skal lige trykke på knapperne først. Nå. Det er rigtigt. Og så siger vi tak for alle de mange sms'er. Yes. Ja, mange tak. Skal vi lige give John en hånd først? Ja. Er du klar? Lasse? Lasse er klar. Jeg er fyldt klar. Er du klar? Ja. Godt. 1, 2, 3. Så er det. Hey, stop. Altså, jeg vil have mit første slide også. Velkommen til Astrid. Jeg er også med i gruppen, som arrangerer Pesikucha, og udover det, så er jeg også tekstildesigner. Og det er de to ting, som jeg vil forene i den her præsentation. Værsgo. Når jeg arbejder, så arbejder jeg typisk analogt i ligesom den første idéskitser. Sidder med alle mulige papirer og farver og piller og gør alt muligt klipper og klistre. Og når jeg gør det, så er det rigtig fedt at lave nogle regler for mig selv. Så jeg laver nogle dogmer, så jeg har noget at gå ud fra, så jeg ved, hvad jeg skal lave. Og derfor så har jeg brugt Pesikucha-formatet. De her 20x20 som sådan et skitseringsformat. Og så har man, jamen altså, der skal ske noget nyt, hver gang der er gået 20 sekunder. Og når der er gået 6 minutter og 40 sekunder, så er du færdig. Og så videre næste. Og på den måde, så behøver man ikke at være bange for det der hvide papir. Man behøver ikke være bange for, at man ikke får lavet noget, fordi det gør man. Og samtidig så får man lavet noget, man ikke havde regnet med. Og det er rigtig fedt. Så kan man overraske sig selv, og så kan man få brugt sine redskaber på en måde, som man heller ikke havde regnet med. Nå, det bliver ved med at være. Men altså, idéer til, hvad man fx kunne gøre, det her er noget, jeg har gjort. Venstre hånd, højre hånd. Skift hver gang, der er gået 20 sekunder. Brug en tyk blyant. Brug 20 forskellige redskaber på samme skitse. Lav en lille tætskramering. Lav en kæmpe stor flade på siden. Altså, hele tiden skift, hele tiden gør noget nyt. Og overrask dig selv. Det her er sådan et eksempel, hvor jeg har siddet med tus, saks, blyant, saks, kuglepind, saks, ny tus, saks. Altså, og så til der var gået 640 sekunder. Jeg sidder med sådan et lille program, der laver en bip, hver gang der er gået 20 sekunder. Så jeg ikke selv skal sidde og tage tid, for det kan man ikke nå. Det går vildt stærkt, altså, og nogle gange går det vildt langsomt. Fuldstændig ligesom, når man laver en præsentation. Det her, det var den første, jeg lavede. Højre hånd, venstre hånd, tyk blyant. Og det ligner, altså, man skal lige have lidt tålmodighed her, fordi det her, det ligner jo en telefontegning. Lige da jeg har siddet og bare sådan, og det har jeg nok også. Men nu står jeg her i kunstbygningen, og jeg har den med alligevel udfordringen på mit ego. Her der har jeg lavet en blindtegning over den her blomst. Jeg havde lidt et blomstertema her, fordi dem kan jeg altid bruge til et eller andet tekstilt. Altså her en hudfarvet tus, en blyant, og så har jeg blindt fuldt blomstens konturer, og så skiftet redskab hver gang, der går 20 sekunder. Og så kom den her. Det er de første farver i min farvepladsæske ved siden af den anden, bare kørt ud. Og til sidst en tus, fordi jeg var så frustreret over, hvordan det så ud. Og det er man simpelthen nødt til at glemme, fordi det handler ikke om, hvordan det ser ud. Og det handler heller ikke om, at man skal ned og vise det i kunstbygningen dagen efter. Så ville jeg genere mig selv rigtig meget, så jeg tog akvareller frem. Den har jeg fået i 12 års fødselsdagsgave, og jeg bruger det ikke, for jeg kan ikke lide at male en akvarel. Men måske kunne der komme et eller andet ud af det alligevel. Hvis jeg nu gik i gang, altså det handler også om at provokere sig selv en lille smule, for at få de der, altså for at slippe det. Og her, det var den første af dem. Saks, apparel, foldninger, 20 sekunder hele tiden, ny. Og det ligner sådan en deprimeret gavebrev. Men nu er den her, og så lå den på mit bord sammen med alle de andre ting, der så væltede frem.
Og det der ligesom er, at når der er én ting, så kommer der også en ny ting. Så kommer der en ny idé til, hvad man så kan gøre med sine redskaber. Og på den måde så er man i gang. Og det er simpelthen så meget længere end ikke at lave noget. Og her, jamen altså, akvareller igen. Og noget kridt og noget tus og skift hele tiden. Jeg ved heller ikke, hvad det der er. Her, der brugte jeg de første 20 sekunder på at skravere hen over et stort blad. Jeg skulle tilbage til det der botanik og blomster. De resterende 19 gange 20 sekunder, der sad jeg med skiftende redskaber, tusser og blyanter og kuglepinde osv., og så udfyldte jeg de forskellige felter, der var i det blad. Den er sådan dejlig terapeutisk at sidde og lave, faktisk. Her sidder jeg og klipper og tegner. Det er 640 sekunder, kortet ned til 20 sekunder. Jeg har så opdaget, at jeg styrer med tungen. Det er sådan ligesom, da jeg var lille. Det er ret fint. Jeg havde købt blomster, fordi så kunne jeg måske også fastholde mig selv i, at det var det, det handlede om. Her der er en... Det er en tegning, det er et motiv, som jeg af en eller anden grund har tegnet her på det seneste. Sådan en fugl eller en menneske. Men her der tog jeg så 20 forskellige redskaber. Og så var jeg nødt til at skifte redskab hver gang, at der var gået 20 sekunder. Og så blev tegningen til det der. Og samtidig så lå der en masse ting på mit bord, ting jeg havde klippet ud i de andre skitser. Og de kom så med. Så der begyndte at kombinere nogle ting. Så lavede jeg 20 blomster med akvarel. For igen at komme tilbage til den der, akvarel. Og de var så der og så ud som de gør. Og så var jeg sådan lidt, jamen det er jeg ikke færdig med det her. Så jeg tog de der 20 gange 20 igen. Så tog jeg min saks og klippede hver enkelt af dem ud. Ligesom jeg havde gjort på nogle af de andre skitser. Og så synes jeg faktisk, der skete noget fint med dem. De her akvarelle blomster, som fik sådan... Nu er der en variation, og nu er der sådan en forskellighed. Jeg havde aldrig forestillet mig, at jeg skulle lave sådan nogle her. Men der er ikke noget ved dem, jeg kan bruge. Og det, jeg sad med til sidst, var altså sådan et skrivebord fyldt med alt muligt. Alle mulige ting, der var klippet ud. Alle mulige flader, alle mulige baggrunde, alle mulige... redskaber og teknikker, det væltede ud, men nu har jeg noget, jeg kan arbejde videre med. At scanne ind, fotografere, putte ind i Photoshop, gentage, lave nye mønstre og nye kombinationer. Og så har jeg noget at gå i gang med. Og det er min metode, det er sådan ligesom at lave de her regler for mig selv, sådan at jeg kan skyde det i gang og skyde det videre. Og det er Petit Pusher ganske glimrende til. De her 20 gange 20. Men det handler om, lav noget, du ikke kan tænke dig til. Find på nogle nye teknikker. Brug alle dine tegneredskaber. Og alt, hvad du ellers finder rundt om dig på en ny måde. Og bryd de vaner, du har omkring apparat, for eksempel. Eller hvad det nu er. Altså ellers er. Man kan tegne en Petit Pusher. Ja. Tak til Astrid.